han kører rutine. Der er nogen, der siger, det her har jeg lidt ikke så godt. Hvorfor kan det være? Så skal han overlade op. Ja, så får I fandme over støvler. Ja. Vi er så heldige med, at de har jo ikke for meget ammunition, så det er ikke sikkert, at vi får lov til at få en tur med. Hvor meget ammunition har de haft med herude? 30.000 stund. Du gør, hvad du kunne for at overtale dem til, at vi får lavet på kaffe. Det tror jeg. Det er faktisk, det skal ligge væk i